Det er dit tredje år på gymnasiet. Hvorfor har du først meldt dig til Stjerne på en aften nu? Jeg har sådan set aldrig taget skolen seriøst, og sidste år prøvede jeg, men jeg glemte også auditionsdagen. Hvorfor har du så valgt den her sang Stay? Hvem er det, du forventer skal blive? Er det fordi folk altid går fra dig? Not really sure how to feel about it. Yo, Benna! Jamen, jeg skal også nå noget med at sidde døde. Lisa, hvorfor græder du? Jeg er gang til at klamme op for mit ansigt.